Nordens største solcelleanlæg er netop blevet indviet ved rensningsanlægget Damhusåen i København. Jeg vil godt byde jer alle sammen velkommen til den her 2.932 solcellepaneler vil fremover suge løs af solens energi og hjælpe København godt på vej mod målet om at blive verdens første CO2-neutrale hovedstad. København er jo en kommune, som har et ambitiøst mål. Vi vil være verdens første CO2-neutrale hovedstad. Og det er vigtigt for os, at virksomheder, som for eksempel Lynettefællesskabet, er med til også at vise de gode eksempler og sige, det gør vi, vi vil godt investere i det, vi vil gerne have grøn energi, og solceller er jo grøn energi. Er I klar? Solpanelerne har en samlet effekt på 777 kW og dækker 10% af rensningsanlæggets årlige energiforbrug. Et renseanlæg det bruger meget strøm, og dermed belaster det miljøet, hvis det bliver produceret på traditionel vis. Men med solcelleanlæg, der er det CO2-neutralt, så jo mere vi kan bruge af den slags strøm, jo bedre. Solpanelerne har en samlet effekt på 777 kW og dækker 10% af rensningsanlæggets årlige energiforbrug. I dag har vi jo fået signaleret, at det ikke bare er en miljøvirksomhed, som renser spildevand fra borgerne. Det er også en virksomhed, der tænker innovativt og tænker på nye løsninger, grønne løsninger. Anlægget er opført med støtte fra EU's Concerto-projekt.